Ragnhild og jeg er sammen med Arne faktisk lige kommet hjem fra Sydafrika, hvor vi har været i 3,5 uge i Eastern Cape. Og i Eastern Cape, der har Ragnhild faktisk været så heldig, at hun har levet og været PH i over 3 år, inden jeg mødte hende. Men faktisk, så handler den her tur om noget helt andet. Fordi, at for præcis 2 år siden, der fik jeg en e-mail af Bettina, som skrev til mig, om jeg ikke godt kunne lave en lille håndholdt video til hendes søn, som skulle konfirmeres. Kasper, som skulle være en af mine store fans, som så alle mine udsendelser på TV2 og fulgte alt, hvad jeg lavede, drømte bare om at møde mig en enkelt gang. Jeg lavede den her video og sagde hej til Kasper, og jeg kunne se på Kasper, jeg stod jo bag i rummet, han vidste ikke på det tidspunkt, at han var meget spændt. Og på det tidspunkt, hvor filmen går i sort lige pludselig, helt tilfældigt, der kommer jeg gående ind og siger, hej Kasper, lad os tage den face to face. Sikkert noget pis. Kasper, han blev sindssygt glad for det her, og jeg kunne se, at han var meget overvældet over det her, at jeg nu lige pludselig stod der og var der. Og min tale til ham havde faktisk et ganske enkelt budskab. Bare ved dig selv. Hvis du laver om dig selv, så grin alle mennesker er der her. Og hvis du er dig selv, så elsker de dig for den du er. Og det er en ting, jeg vil give dig med over vej. Havs, hvor du kommer fra, og havs, hvem du er. En anden ting, du skal havs, det er hjælp andre. Det er ikke noget, det giver mere velvære her i verden, end at kunne gøre andre mennesker glade. Og det behøver ikke at være med penge. Jeg tror, at FMEU har stillet op her og gjort det glade i dag, end at have sendt et lille kort eller en check over 1000 kroner. Ja. Selv tak. Ja. Pas over. Hvad siger du til det, Kasper? Den er fed. Jeg er alt for lidt. Men fed, ikke? Ikke, vi kører under lys. Vi har foran, det er dem, der sætter nogle tak for dem, sætter foran. Så vi lyser hele vejen rundt. Vi kan købe lys i natten. 2 år efter får jeg lige pludselig en besked over Facebook fra Kasper. Kasper skriver til mig, prøv at høre, Hauke, du sagde til mig på et tidspunkt, at hvis jeg har behov for hjælp, så skulle jeg endelig sige til. Og det gør jeg i dag, for jeg kunne godt tænke mig at komme ud og skyde et stykke vildt. Jeg bliver 16 rimelig snart, og jeg er i gang med at tage mit jagttegn. Men far har sagt, at hvis der er muligheder for, at vi kan komme med til Afrika, så må jeg godt det. Jeg inviterede Tommy og Kasper og selvfølgelig Bettina med til Afrika, hvor vi havde nogle fantastiske uger sammen. Men det her, det handlede ikke kun om, at Kasper han skulle skyde sit første trofæ. For det var noget, Tommy og mig havde aftalt, at hvis vi gør det her, så er det for at præge Kasper. Vi skal lære ham nogle ting, vi skal give ham nogle redskaber omkring det at gå på jagt. Kasper fik lov at testskyde de forskellige rifler, vi havde med. Vi havde Ragnhilds Merkel Helix med et aimpoint på. Og så havde vi min sprit nye Krieghoff Max Hunt Edition med dernede, med en relativt stor sigtekikkert fra Zeiss på. Kasper fik lov til at skyde med begge to, og han skød faktisk forbavsende godt, og vi ser her skudgruppen, han kunne levere på 100 meter. Kasper besluttede sig for at tage Krieghoffen. Jeg tror, der er lidt at gøre med, fordi Kasper sagde, at jeg vil gerne skyde på en afstand, hvor jeg stadigvæk kan kommunikere med jer. Og det kan vi ikke, når vi skyder med en riffel kun monteret med et aimpoint. Kasper var med os ude, og han fik lov at jage, og han fik lov til at skyde en del vildt. Ikke kun trofæbærende vildt, men også kødvildt, som vi skulle bruge i køkkenet. Men udover det, så havde vi Brian som PH, som er en ældre herre, som fylder 50 år snart, og som er født og opvokset i bussen. Og hvad Brian har at sige, lige præcis som Kasper, det hører I her. My name is Brian Mullins.
I'm a professional hunter, and I'm also the manager of Crown River Safari. The owner, Mr. Henny LaRue, lives up in Johannesburg, and I manage Crown River Safari for him, and I also guide all the hunting and tourism activities here. I met Casper Nissen, who came out to hunt in Africa with Hauke from Max Hunt, and what a remarkable young man, apart from the hairstyle that his mother bestowed upon him. You tell him something once and he implements it. You walk in the bush and you stop as the PH because you think you've smelt or heard something, he stops. He's a natural outdoorsman. He knows how to get in tune with Mother Nature. He was asking me questions about the tracks, about the sign, about the language of Mother Nature that I referred to before. And I have one hope, and that is that Casper Nissen will come back to Africa to hunt with me again, along with his father Tommy, who just to prove that the younger generation couldn't do better than he could, Tommy shot a magnificent kudu bull, just so that the young man didn't think that he was alone in what he could do. In Afrikaans we say die blaar val nie ver van die boom af nie, which means that the leaf doesn't fall far from the tree. Alt i alt så har det her været en sindssygt spændende tur, ikke kun for mig, men også for Casper og Tommy som Caspers far, og ikke mindst Bettina, som faktisk starter hele den her kontakt. Hvorfor siger jeg det? Fordi det var, som jeg nævnte tidligere, ikke kun et spørgsmål om at lade Casper skyde nogle dyr. Casper skulle lære at skinne dyrene og vende vrang ud på ører, salt skinnet og gøre det klar til konservering. Og vi tog faktisk Casper med ind til Splitting Image i Port Elizabeth, hvor han fik lov til at arbejde med en hel dag og forstå hele den her arbejdsgang, der er omkring det at konservere eller udstoppe dyr. Udover det, så synes jeg virkelig, det har været spændende at se en ung mand vokse til og suge til sig af de her informationer omkring alt det, der har med jagten at gøre i Sydafrika. Og sidst men ikke mindst, at forstå det her. Vi var afsted på en game drive i Shamwari, som er en ren game lodge, hvor vi så både black and white rhinos, vi så giraffer, vi så løver og det hele. Og vi fik lov til at komme med ind bagom kulisserne og prøve at forstå hele tanken omkring game wildlife conservation. Og at conservation ikke kun er at lave lukkede farme rundt omkring, men at jagten også er en stor del af det. Med det i tankerne, så vil jeg opfordre alle jer, der er derude, brug 5 minutter af jeres tid til at gøre andre mennesker glade, fordi det gør en selv glad, når man ser andre mennesker glade. Har I spørgsmål eller anden kritik, kommentarer, whatsoever, så send mig en besked her på Facebook eller YouTube eller på min e-mail, som hedder max@maxhunt.eu, eller så håber vi snart ses igen. Hyg jer og pas på jer selv. Everything right in the right moment. And we made it right. Exactly, Max, with a perfect stalk.